to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Live with you in mind. Knock and the door will open. And you will find. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Og egentlig handler det jo ikke om min verden. Det har du aldrig rigtig gjort. Det har altid handlet om min gæsters verden. I dag der er jeg inviteret en fortæller, en skuespiller og en foredragsholder i studiet for at fortælle lidt om sin verden. Hans navn det er Henning Hansen. Velkommen til, Henning. Tak. Og du er netop fyldt 80 år og tager stadigvæk rundt i det danske land. Ja, det er et halvt år siden. Ja, men det er også netop jo. Når vi tæller 80 år, så er et halvt år ingenting. Nej, nej. Jeg har lige været nede og hentet mit nye pas. Det gælder til, at jeg bliver 90. Ja, men det er skønt. Ja. Hvis så kan man have fornyet til den side. Ja, men det er det. Ja. Ja. Henning, du har været skuespiller siden 1952, hvor du læste op hos Inger Bakker, eller du startede i hvert fald med det der, ikke? Jeg startede i 52. Nej, jeg har lavet meget andet her i tilværelsen. Men man kan sige, at det teater, vi kører rundt med nu, eller teaterforedrag kalder vi det, det startede jeg op i 86. Det var Magister Mønster, som var teater, elsker teateranmelder, som startede sådan et, han kaldte det, det jyske taliater. Det jyske teater? Ja, han var leder af det. Jeg var hovedkræften dengang. Ja. Og så blev vi engageret af LO til at rejse rundt med forestillinger om hjerneskader i første omgang. Der var sådan en stor katastrofe på Sønderborg Jagtværft dengang, med mange arbejdere fik hjerneskader på grund af de der forskellige opløsningsmidler. Styren, acetoner, hvad nu det hedder, altså noget. Ja. Og så på en eller anden måde, så fik jeg henvendelse fra LO, AOF, om jeg ville påtage mig den opgave at rejse rundt i landet med det. Ja, det ville jeg da meget gerne. Og så var Jakob Mønster som min instruktør, og så rejste jeg rundt et par år med det, sammen med sådan forskellige arbejdsmediciner, hvad nu det var, med paneldiskussion bagefter. Og det var sådan set det startede, det der er nu. Ja. Tidligere havde jeg lavet mange andre ting. Hvis det er det, vi lige skal snakke om. Så lavede vi nogle monologer om arbejdsløshed og sådan noget. Altså ikke den, der er nu, hvis der er nogen, men flere år tilbage. Ja. Og det kørte vi så med nogle år, men så begyndte jeg selv at skrive noget. Og en god ven, som var forfatter og journalist, Anders Borberg, som desværre er død nu, skrev en del monologer til mig. Men så begyndte han også at skrive andre spil, hvor jeg havde en partner med, hvor vi for eksempel rejste med skuespil om to generationer. En ung skuespiller, der hedder Camilla Holm, rejste rundt med et par år. Og så der er jo sket så mange ting, men noget af det kan jeg fortælle. Og det skal vi tilbage til lidt senere, fordi hvis vi går tilbage i tiden, da du rendte rundt og var mælkedreng, inden du skulle i skole og var rundt og afleverede mælk, der stod du vel ikke skrevet nogen steder, at du skulle læse til skuespiller? Nej, det stod vel ikke skrevet, men det var dengang, når vi havde tjent lidt penge ved at gå rundt med mælk, så fik vi jo lov at gå i biografen, så vi spurgte sammen til en biografbillet, 35 øre eller 50 øre, hvad det kostede dengang, og det var jo fyrbi. Det var dem, der var de helt store dengang. Ja. Og så og måske en ung Poul Reichhardt i statistrollen. Også, det kom lidt senere. Ja. Så, men så, når vi lejede, så skulle vi jo lege, at vi var sådan nogle fyrbi. Jeg var den mindste, så jeg skulle altid være bivognen. Ja. Og så kunne vi jo sælge billetter til 2 øre, eller hvad nu. det var dengang. Så det begyndte jo faktisk allerede dengang. Ja. Men det var vel ikke noget, som ens familie så med milde øjne til, at man ville være skuespiller. Nej. Så derfor tog du vel en almindelig uddannelse også? Ja, det sagde far, jeg skulle. Sådan var det. Min far var i møbelbranchen og siger, nu skal du have sådan en uddannelse. Så kom jeg jo til Aalborg, og så boede jeg jo på Aalborg Teater og kom
med i miljøet der. Og så når jeg kom hjem i weekenden til Skive, der boede mine forældre dengang, så fortalte jeg jo, at jeg havde andre lyster og så videre. Men nej, det kunne man ikke. Men, hvad skal du det, så leve af, vil han vel have sagt? Ja, lige præcis. Altså, det, sådan var det. Ja. Men jeg gjorde det så alligevel. Og, men jeg har jo ikke levet det hele livet. Så du har været sømand også? Jeg har været sømand, jeg har været i militæret. Efter militærtjenesten ville jeg ud og se verden. Det kunne man dengang. Det har været midt i 50'erne eller sådan noget. 5-56. Der tog jeg til Oslo. Ja. Fordi det havde jeg hørt, at det var nemt at få hyre som sømand. Og jeg havde ikke ret mange penge med, men jeg gik ned på forhyringskontoret og sagde, jeg vil gerne til Amerika. Vil du til Amerika? Hvad kan du? Jeg kan egentlig ikke rigtig noget sådan, men, nej, men du kan vel spejle æg, stege æg, som de siger. Ja, jo, det har mor lært mig. Jamen, så er det job over på den båd der, så kan jeg bare komme. Så 2 dage efter, så tog vi til Alabama. Det var enkelt. Ja, det var meget enkelt. Det kan man vist ikke i dag, men det kunne vi dengang. Ja. Vi skulle lige op på den amerikanske ambassade i Oslo og sværge på Bibelen, at man ikke var kommunist. Det var okay. I McCarthy-tiden. Så du skulle ikke bruge noget visum for at komme ind? Jo. Det skulle altså, du også? Jo, okay. for at få det visum, ja. Så skulle man sværge for et 30-dages visum. Ja. Jo, det skulle vi have. Ellers kunne vi ikke komme med et år. Og så, vi må ikke være kommunist. Nej. Det var så heldigt, at du så ikke var det på det tidspunkt i hvert fald. Det har du heller ikke været sidenhen, vel? Nej, men min fætter, og det skulle jeg også svære på, det var lidt sværere jo. Okay. Men jeg tror, jeg var ikke sådan fanatisk kommunist, og tænkte, så kan det godt gå. Ja, det er det. Ja. Ja. Men det her med, at du ville være skuespiller, og du betalte penge, du betalte jo for at læse hos Inger Bakker, det er 52 formodentlig, og de penge tjente du så ved at have en elevuddannelse som møbelpolster? Ja, nej, altså Inger Bakker og flere andre skuespillere på Aalborg Teater tog sig af sådan nogen som os, så kaldte man det Aalborg Forsøgsscene. Og så blev vi sendt ud til forskellige opgaver. Den første opgave, jeg havde, det var på Vennembohus i Hjørring, hvor jeg blev sendt op og skulle læse Storm P. Og ham holder du jo foredrag om i dag, ja, jo. Ja. Det gør jeg. Ja. Jeg var i Løgum Kloster første juledag og fortalte om jul med Storm P. Det var meget skønt at være dernede. Ja. Og jeg skal ned til, nu er det Folkeuniversitetet i Haderslev. De vil også høre om Storm P. her i næste uge. Ja, men når du er ude og fortælle om Storm P., er det så omkring hans humor? Er det omkring hans personlige liv, du fortæller om? Det hele. Ja? Det hele. Vagabonderne og så videre. Ja? Når man indleder et foredrag, det ved du jo selv med interviewer og sådan noget, der er jo mange forskellige måder, man kan gøre det på. Og når det er Storm P. foredrag, så begynder jeg med at stille spørgsmål. Spørgsmålet er, hvornår smager en Tuborg bedst? Det kan alle svare på. Ja. Ja. Så længe det er dem fra en ældre generation, ja, jo, men det er det jo så ved, hvem Storm P. er. Ja. Ja, og så fortæller du formodentlig også om hans samarbejde med Christian Arhoff. Ja, jeg står mig stille. Ja, står mig stille, ja. Det kommer også med der. Ja. Jo, jamen, fortæller om hans barndom og hele livet og læser monologer. Og, ja, men det ligger altså helt tilbage til den gang, at det er det, der stammer fra interessen for Storm P. Jo, men det blev jo faktisk beordret til, fordi altså, det lavede jo sjov med os og sige, du er jo en ung generet mand, så det passer lige til dig, fordi det er jo Åkirkeby. Ja. Og det er jo det rene nonsens, men det er jo meget morsomt. Og det er en ung mand, der er generet og ikke kan huske, hvad han skal fortælle og sådan noget. Så det var egentlig meget sjovt at starte med det. Nu er jeg lige engageret til Bornholms Højskole i Åkirkeby til sommer, hvor jeg skal over i sommer med det samme. Det ringer sluttes på en eller anden måde. Ja, ja. Men det slutter ikke helt. Altså slutter aldrig. Nej. Ja. Men det her med at være skuespiller, er det så noget, du har kunne leve af igennem alle de her år? Altså både du var ude på havene og lave nogle forskellige andre ting? Det er jo periodevis, så er det lige nogle gode engagementer, for eksempel nu helt fra starten der med LO. Hvad tænker du ud på havet? Ja, jeg tænker på, har du kunne leve af at være skuespiller? Altså, udover at du selvfølgelig har været ude som sømand, har du så kunne leve af de opgaver, der har ligget som skuespiller? Periodevis. Ja? Ja. Nu kan jeg jo sagtens. Nu kan du sagtens leve af. Nu får du også pension jo. Ja. Det er du i hvert fald berettiget til med alderen. Ja. Ja, det kan jeg sagtens. Ja. Men du har kastet over flere forskellige andre ting end blot skuespilleriet igennem alle årene. Ja, det har jeg. Da jeg kom hjem fra
Vi sejlede både på Amerika og Østen. Da jeg kom hjem til Danmark igen, var jeg en periode i København hos min gamle onkel, som var sådan en gammeldags sadelmager. Og jeg sagde, har du et job til mig, onkel? Ja, kan du sy sandaler? Nej, men det kan du vel lære mig. Det kunne han så. Det var de her, ja, kan du, hvad kaldte vi den? Jesus sandaler. Jesus sandaler. Og en af mine første kunder, det var Margrethe Viby. Ja. Hun kom ind og, kan du lave sådan nogen til mig? Ja, det kan jeg godt. Så skulle hun stille foden på et stykke godt papir, hvor man så tegner foden. Ja. Men, det var, men jeg blev ikke så længe i København, fordi så jeg en annonce i Berlingske, at de skulle bruge en mand i Zürich til stilmøbel. Okay. Man rejser der ikke, hvis man har mulighed for at lave sandaler til Margrethe Viby? Jo, men jeg rejste jo ikke, før de var færdige. Nej, okay. Og så tog du til Schweiz? Ja. Ja, og lavede stilmøbler? Ja. Ja. Det var et stykke tid. Ja. Lille års tid eller sådan. Og så der mødte jeg en københavner, som var i samme branche. Og så fandt vi på, at nu ville vi være naboer. Og så gik vi hjem til Danmark. Delvis sådan. Men i en del af Schweiz og i Sydtyskland, der tog vi sådan små jobs, som håndværksvende jo gjorde dengang. Så det var meget spændende at prøve det. Ja. Han havde sådan en lille mundharmonika, som han underholdt værthusgæsterne med, og jeg kunne så fortælle nogle få historier på tysk, og det kunne vi jo sådan nogenlunde klare os med. Så det var egentlig meget skægt at prøve det også. Ja, det er jo fantastisk. Ja. Og nu er du jo også ude med noget helt nyt, og der er jo sådan nysgerrig, du kalder det 80, 40 og forelsket. Nej, det er ikke helt nyt. Det har jeg haft på siden 90'erne. Nå, okay. Men hvordan kan du blive ved med det, når du nu er 80, og så være forelsket stadigvæk i din kone, som du har kendt siden i dig i sandkassen? Jamen, hun står jo også og fornyer sig. Nå, det gør hun. Ja, så jo, det kan jeg jo sagtens. Ja? Det vil blive, det bliver stærkere og stærkere, det kan jeg da godt sige dig. Ja? Ja. Nej, hun går og venter på mig heroppe, hun er også chauffør. Det er jo fantastisk. Ja, ja. Men det her, du tager rundt med, hvad handler det om? Det vi har premiere på nu, er det du spørger om? Ja. Musermænd. Jeg snakker om det, der hedder 80, fyre og forelsket. Hvad handlede det om? Ældre kærlighed. Ældre kærlighed? Kærlighed og sex i den tredje alder, som man siger. Ja. Nej, men det kom så af, at jeg mødte en gammel partner, som jeg havde lavet teater med, da vi var yngre. Far så også, den slags ting. Og så efter en del år, så spørger hun, om vi ikke skulle lave noget sammen igen og rejse rundt i Danmark med. Jamen, hvad skulle det være? Så viser hun mig sådan et medlemsblad fra Ældresagen. Det hedder vist Ældresagen. Og det var et læsebrev, hun var sådan lidt imponeret af. Kan du ikke skrive noget om det? Overskriften var, er sex for 80-årige latterlig? Jeg siger, nej, det kan jeg ikke. Jeg har aldrig skrevet sådan noget. Det ved jeg ikke noget om. Nej, men prøv nu på, om du ikke. Så tog jeg til Spanien og mødte et dansk-norsk ægtepar, der inspirerede mig til det. Og så jeg skal altså have noget savligt stof om det, for det ved jeg jo ikke ret meget om. Jamen, nu skal du se her hen på det norske loppemarked, der er sådan en bog. Og den er sådan, ja, den var ikke ret tyk i hvert fald. Den hed 6 etter de 60. Ja, den læste der var ikke så mange sider. Nej, men det var ikke den, der handlede om norsk humor igennem 500 år. Okay. Det er den, du tænker på. Nej, nej, den har jeg også. Ja, okay. Nej, men det var tør. Men egentlig var det jo savligt. Og så tænkte jeg, hvad gør man så? Så pakker den ind i en farse. Ja. Og så tog jeg så hjem til Danmark igen og gik hen til hende og sagde, vi kan godt sende den her ud, hvis du synes. Og det gjorde vi så, og så rejste vi der med den i 6 sæsoner af sommer. Teaterforestilling. Ja. Det vi gør nu er teaterforedrag, hvor vi fortæller om det. Ja. Og de fleste historier, vi fortæller i den, det er gået 17 år siden, vi spillede den med 4, da vi begyndte med det. Men der var du ikke engang 80 på det tidspunkt? Nej. Men jeg lå så meget, men jeg var ikke. Ja. Men nu handler historien om 97-årige. Det er gået 17 år. Og der møder vi jo sådan forskellige rundt omkring. Og ja, jeg skal fortælle dig fra Hirtshals for eksempel. Der har jeg været oppe og holde et foredrag om alderdommens glæder, tror jeg det hedder. Det hedder lidt forskelligt, når man kommer. I OK-klubben i Hirtshals.
Ja. Jeg kan nævne jo det her med, at der er nogen, der holder sig fantastisk godt i en høj alder. Formanden for OK-klubben i Hirtshals, Bodil Jensen, hun er 97. Det var det sidste år, nu må hun være 98, så hun er stadigvæk formand. Ja. Men så efter foredraget, så blev jeg inviteret hen på krogen af nogle fiskere. Jeg siger, var du ikke med hen og have god krusøl? Og en bjæsk, det får man jo deroppe. Ja. Malot bjæsk. Og jeg siger, jo tak, det vil jeg da godt. Så sidder vi med det her krusøl, og så sidder der sådan en gammel mand. Han så nu ikke så gammel ud, men ham Lars, der sidder derovre, han er altså 100 år. Han det, siger jeg. Og han går han på krog endnu. Ja. Prøv at se her en lokalavis, der er billede af ham. Ja, det er rigtigt. 100 år for nogle dage siden. Ja. Skal du ikke over og snakke med ham? Jo, det kunne jeg da egentlig godt tænke mig at få at vide, hvorfor han nu kunne holde sig så godt i en høj alder. Jeg har jo spurgt mange om, når de er nået den her. Ja, hvad var så hans svar? Jeg må sige, hvad skal jeg sige til ham? Siger jeg. Du skal bare sige, at jeg giver en bjæsk. Og det gjorde jeg, så gik jeg over til Lars og siger, at jeg giver en bjæsk. Sæt den af, siger han, så sæt den af. Og så siger du er jo 100 år. Har jeg hørt det? Hvordan? Nej, det er et. Er du ikke 100? Jeg har lige fortalt dig, nej, det er et. Jamen, det står i avisen, du er 100 år. Nej, det er et. Jamen, hvor gammel er du så? Jeg er 97. Jamen, 3 år at bo i København, dem tæller et med. Hvorfor talte han ikke dem med? Ja, det er ikke meldt historien så ikke noget om. Nej. Men det er ikke længere siden sidste uge, vi var heroppe i, ved Hadsund. Ja. Og der var en 102-årig blandt publikum. Tidligere overlæge. Og alle sanser var skarpe, og det var jo Steinbeck. Jeg skulle ikke sige et årstal forkert, så var han der med det samme. Ja. Det var helt utroligt. Det er skønt, når man møder folk, der stadigvæk er friske, i hvert fald i den alder. Og så spørger jeg også ham, jeg siger, hvad kan du fortælle mig opskriften på at holde sig så godt i en høj alder? 102 år, det er jo noget. Unge mand, siger han så til mig, flæskesteg, wienerbrød og brændevin. Sådan. Det var det, der skulle til. Ja. Ja. Vi skal også snakke om noget helt andet. Vi skal snakke om en af mine egen yndlingskomikere, skråstreg skuespillere, som du tager rundt og holder foredrag om. Kan du gætte, hvem det kan være? Det er Jørgen Ryg. Det er nemlig Jørgen Ryg. Ja. Hvordan er din egen interesse opstået for Jørgen Ryg? Ja, det er det jo helt der fra først i 70'erne, hvor jeg så ham i forskellige roller. Det var jo, Den Grønne Elevator. Det var vel nok det satte mig i gang. Fordi jeg har jo set Den Grønne Elevator. Alle kender Den Grønne Elevator. Ja, det gør man. Med Kjeld Petersen og længere tilbage med Max Hansen og hvem det nu var. Ikke? Men ja, min egen gode ven, Per Lausgaard på Aalborg Teater, spillede den også for mange år siden. Men jeg så Jørgen Ryg i Middelfart, da de var på en turné. Det var sammen med Kirsten Walter. Ja. Og så så jeg, hvordan han i modsætning til alle de andre underspillede. Helt fantastisk. Og fik bygget den her kæmpe brandert op på en fantastisk måde. Han blev spurgt, om man kunne spille fuld, hvis man havde drukket. Han var jo alkoholiker, det var jo ingen hemmelighed. Men han drak jo ikke, når han spillede det her. Og så begyndte jeg at interessere mig for ham. Jeg selv spillede Den Grønne Elevator senere og sådan noget. Det var meget spændende med inspiration af Jørgen Ryg. Ja. Og så da jeg begyndte at tage rundt og holde foredrag om komikere og humorister, om humor i det hele taget, ja, så var Jørgen Ryger på programmet. Men så det er der, han kommer ind via dit andet foredrag, der handler om humor. Så kommer han ind ad bagvejen og går hen og bliver til et selvstændigt foredrag. Ja, men så sker det, at jeg tror, det var LUF i Helsingør. Jeg sagde, vil du være med i en foredragsrække, vi laver om store danskere. Det er for øvrigt, det jeg skal med i for Haderslev nu. Men det her nogle år siden. Ja, det vil jeg godt. Vil du tage dig af Jørgen Ryg og Storm P? Ja, det vil jeg da meget gerne. Så det var en hel del foredrag på det tidspunkt. Hovedsageligt på Sjælland dengang. Ja. Og nu sender jeg ud sådan til min arrangør, at de kan vælge mellem Jørgen Ryg eller Storm P, eller Jørgen Ryg før pausen og Storm P efter, eller omvendt. Ja. Og det har jeg en masse af. Det er en stor succes. Kæmpe, det har det været i flere år. Ja. Og det er jo to gode navne at tage fat på, som specielt den ældre generation jo kan huske. Man kan sige, at de yngre har måske lidt svært ved at kunne huske Jørgen Ryg og for den sags skyld Storm P. Men for dem, der er i hvert fald på min alder op efter, så ved man jo godt, hvem det er. Ja, og det er jo ældre publikum. Det er jo, arrangørerne er jo Ældresagen og OK-klub og vi har selvfølgelig Oplysningsforbund.
menighedsråd og så videre. Så det passer perfekt ja. Ind. Ja. Du tager også rundt og holder foredrag om Dirch Passer, men ikke Dirch Passer som sådan. Egentlig har du udgangspunkt i Mus og Mænd. Er det ikke korrekt? Nej, jeg tror, du tænker på Piet Hein. Hvis det er det foredrag. Nej, jeg tænker på Mus og Mænd med Dirch Passer, som du har et foredrag. Nå, det er rigtigt. Ja. Der har jeg jo Dirch Passer med også. Ja, det er... historien har vi bygget op, sådan ligesom den her opskrift, som Kjeld Petersen kom med i Tømmerflåden. Ja. Og det kan vi så bruge til indgangsvinklen til det. Men Dirch Passer spillede jo Lenny-rollen, som mange jo kan huske. Ja. Og Musermand, det er jo en tragedie, men den store tragedie, det var Dirch Passers. Fordi det sker det, at han efter at have spurgt mange gange, det er Stig Lommer, han spørger. Stig Lommer var direktør på Avenue Teater og ABC Teater samtidig. Ja. Og så siger han, jeg vil gerne sætte den op. Nej, du er en morsom mand, Dirch, og du, det er det, du skal være, og så videre. Nej, men han fik det så gennemtrumpet. Og det er jo det her med den store, retarderede, stærke mand, som Dirch skulle spille, Lenny. Og den lille, kvikke, intelligente, Ove Sprogø, der skulle spille rollen på det teater. Og så sker der det, der kommer unge piger ind i Avenue Teateret og skal se Mus og Mænd. Og det er jo et morskabsteater, så egentlig kan man vel ikke sige noget til teenagepigerne, at de tror, de skal more sig. Det er det. Og Dirch Passer her, det er bare, han løfter et øjenbryn, så skreg folk af grinen. Han skulle ikke gøre så meget, før man grinte. Det sker jo. Det forfærdelige. Det er jo Lone Hertz, der fortalte mig. Hun skulle jo spille den pige, der skulle kvæles i høstakken på et tidspunkt. Det er fordi den store, stærke Lenny, han holder meget af alle bløde ting. Det er derfor det her musermand, han går kæler for mus, uanset om de er levende eller døde. Og holder meget af kaniner, det handler meget om kaniner. Men på et tidspunkt sidder han sammen med den her unge pige, den eneste der med i forestillingen, som Lone Hertz skulle spille. Og kæler for hendes hår og hendes bløde kjoler osv. Men han er så stærk, at han kommer til at kvæle hende i handlingen. Så Lone Hertz skulle spille død og falde om i høstakken. Så begynder de unge piger at grine ned i salen, og det slår Dirch Passer fuldstændig ud. Så han begynder at tæse sig som en chimpanse, hopper rundt og snuser til hende. Og stakkels Lone Hertz, hun kunne ikke gøre noget, for hun skulle spille død. Men det resulterer jo så i, at på det tidspunkt skal han ned og gemme sig i grattet som George, som Ove Sprogø spillede. Og vente til han kommer og henter ham, hvis han har gjort noget slemt. Og det havde han så, når han stod inde igen. Og det så slutter stykket med, at han fuldstændig bryder sammen og hulker i Ove Sprogøs arme. Han var så ulykkelig, og vi ikke spillede mere. Så man tager det af plakaten. Og det var den virkelige tragedie. Ja, og det skyldes vel også hans egen usikkerhed, reelt set. Fordi han jo har haft så mange op til, der egentlig har sagt, at det her stykke, det lå måske ikke lige til ham. Han var først og fremmest komiker. Ja. Og så kan man sige, at der skal ikke særlig meget til at slå en skuespiller ud af... Nej, og det var det, der skete, og han ville aldrig spille karakterroller. Igen, nej. Nej. Og der fortæller du den her historie samtidig med, at du også spiller en del af stykket, når du er ude, eller... Nå, vi gør jo så det, Niels og jeg. Niels spiller så den lille kloge, jeg spiller den store dumme, selvom jeg ikke er så stor, men Niels er mindre end mig, så det kan vi så sige. Men det er ikke så vigtigt, fordi det er fortællingen. Ja. Vi har fundet på det, at vi har romanen med, en hver, og viser frem og så videre. Den her vil vi fortælle for jer. Vi fortæller en bog, men lad hovedpersonerne hoppe ud af bogen indimellem. Så alle de scener, hvor de to hovedpersoner er alene. Dem spiller vi. Så hopper vi ud, så er vi lige pludselig personer. Vi skifter bare kostymen ved at tage en hat på og af og så videre. Det er en god måde at gøre det på. Ja, men altså, det fungerer. Det fungerer, så det var helt vildt underligt at være ude, så det vil vi gerne sælge noget mere af. Ja. Jamen, du har mange foredrag, skråstreg, fortællinger, skråstreg, skuespil på repertoire. Hvordan kan du huske alle dem, når du skal rundt? Fordi der kan vel godt gå et stykke tid imellem, at du... Har den enkelte forestilling? Ja, og det kan, altså, i den her uge har vi haft 3-4 forskellige. Men jeg repeterer jo lige, altså som nu. Man er lidt til eksamen hver gang. Ja. Men det er jo det her med, at jeg kan huske. Det startede med Kærestebrev. Den har vi slet ikke fortalt om endnu. Nej. Den her, den spiller vi faktisk på 9. sæson.
Karen Borberg og jeg. Og det kom så af, at vi var til sådan en lille fest med nogle unge skuespillere, og så er det en af dem, efter at have fået et par glas, han siger, I er to gamle, der sidder der. Hvorfor spiller I ikke kærestebreve? I kan jo ikke huske jeres replikker alligevel. Nej, du siger noget. Og så kigger vi på hinanden og siger, det skal vi gøre. Kærestebrev. Du kender forstående. Ja, jeg kender den godt. Ja. Den er jo sat op mange gange. Ja, den har lige spillet her. Bent Meining og Susse Wold har jo også haft lavet den jo for en del år siden. Ja, og altså Malene Schwartz og Jesper Langberg har spillet. Har også gjort det, for nye. Det er ikke så lang tid siden. Hvis her i Randersen der. Ja. Men vi har spillet den over 100 gange, Karen og jeg. Det er flot. Og spiller endnu. Altså, vi skal... næste måned skal vi spille den i Næstved. Og for en gang skyld skal vi spille i vores egen by, Silkeborg, i marts. Ja. Det er da skønt. Ja. Jamen, vi når faktisk ikke mere. Det har været interessant at have dig inde og fortælle lidt, Henning. Ja. Og jeg ønsker dig alle mulige held og lykke med alle dine forestillinger rundt omkring. Ja, tak skal du have. Og man kan jo finde dig inde på internettet i hvert fald, og kontakte dig, hvis man ønsker at få dig ud og optræde. Dermed er vi nået frem til vejs ende i Welcome to My World i denne her uge. Jeg håber at se alle sammen igen i næste uge. Tak fordi I kiggede med. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Built with you in mind. Knock and the door will open. Seek and you will find. To my world, won't you step on in? Miracles, I guess, still happen now and then. Step into these arms and leave your cares behind. Welcome to my world, built with you in mind. Knock and the door shall be open. Seek and you will find. Ask and you'll be given the key to this heart of mine. I'll be waiting there with my arms unfurled, waiting just for you. Welcome to my world. Shall be open. Ask and you will find. Ask and you'll be given. Oh, the key to this heart of mine. I'll be waiting there with my arms unfurled, waiting just for you. Hey, welcome to my world.